Min butik, tak. Det har jeg lavet reklamer 3-4 gange, tror jeg. Og jeg har i alt tjent. Hej bloggen. Vi er tilbage. Blog 4 eller 5. Jeg lige stod op. Klokken er 10 eller sådan noget. Det kommer til at blive en lidt blandet vlog, fordi det er en masse klip fra nogle forskellige dage. Før blev jeg ikke sådan helt vildt meget for tiden, så jeg har oplevet lidt nogle forskellige dage. Og så kommer jeg til at klippe det sammen til den her vlog 4-5 bliver det jo så. I dag skal vi starte med at lave morgenmad, fordi jeg tager jo ligesom med i min dag, så vi skal lave morgenmad sammen. Det vi skal have, det er noget jeg plejer at lave rigtig tit. Det er smoothie med skyr, jordbær, og det kan lige komme her. Skyr, jordbær, banan, chokolade og proteinpulver. Faktisk virkelig sundt, virkelig sundt morgenmad. Ikke så mange kalorier, rigtig mange gram, rigtig meget protein. Jeg kan så allerede mærke, at der ikke er nok skyr. Jeg plejer at bruge omkring 200 gram skyr. Det er der ikke i den her, kan jeg mærke. Og så tager vi bananer. Det her, det er jo sådan, jeg synes, bananer skal se ud altid. Som sagt kunne jeg allerede mærke, at der ikke var nok skyr. Det bliver eksperiment, så bliver det også lidt mere spændende. Vi kommer til at prøve at bruge havgryn i stedet for, eller sammen med skyr. Jeg tror, det bliver lidt mere fast. Næsten ingen skyr tilbage. Det der, når man bruger skyr, det er jo, at den bliver cremet. Rigtig lækker og cremet. Fordi skyr er cremet. Havregryn derimod bliver lidt mere melet, når man kommer til at blande det. Så jeg tænker, at den bliver lidt mere fast, når jeg bruger det. Så jeg skal ikke bruge for meget, fordi så bliver det sådan noget cement. Så spiser cement, og det bliver klamt og kvalm. Jeg tror bare, vi tager sådan et skue. Jeg kan godt få lidt mere. Så er der dobbelt så meget skyr. 100 gram skyr, 50 gram havregryn. Okay, nu har jeg nu blendet det og puttet noget proteinpulver i, og det ser sådan her ud, det færdige resultat. Det ligner faktisk meget mel, eller det jeg plejer at lave med skyren. Men lad os se, hvordan det smager. Vi kan se sådan her, så jeg skal få det ud. Første indtryk er, det smager meget havregryn. Normalt plejer det at være den der, hvad jeg smager jordbær chokolade. Det smager meget af havregryn. Hvis nogen har prøvet at blande proteinpulver med havregryn, så er det sådan her, det smager. Ikke det bedste. Klart bedre med skyer, 100%. Ved siden af har jeg taget en solsikkebolle med chokoladeost. Det med, at jeg siger, det er klart Martin, så er det fordi, I ikke har smagt på chokolade med ost. Det smager mega godt. Så ja, det er min morgenmad i dag. Det er den her. Men jeg håber selvfølgelig, I vil like videoen. Vi har ramt 100 subs nu, så der kan komme 100 subs special næste gang. Jeg var også ved at løbe tør for video i dag allerede. Det er i dag den 16. februar. Klokken er 5:14, og vi skal i dag til Tyskland og ned til min mormor. Altså vi skal ned til grænsen. Min mormor bor tæt på grænsen til Sønderjylland. Og vi skal simpelthen ned og besøge hende. Shit, det mækker meget, når det sådan er mørkt, og den skal bruge energi på det. Prøv at se. Se, når det er mørkt, så skal man bruge den anden FPS-indstilling. Så kører den mere smooth. Du skal ligesom i bad, for fanden! Jeg så vil godt ud lige. Tak. Okay, synge lige sangen, så tager han. Fortnite move, yeah, never to fall, never to boop, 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 man! Vi er nu i Flækgård. Jeg siger, at fakta, men der var ikke noget film, fordi vi skulle ikke have noget, bare lige hurtigt. Jeg skal ikke engang selv have noget andet. Jeg er egentlig, fordi vi skal til min mormor, som bruger hernede, det tager også tidligere, tror jeg. Så er jeg egentlig bare med, men lad os se, om vi kan finde et eller andet luksus. Jeg kan ikke kaste en gave. Jo. Det her gysen er det ikke, Lili? Så er det lige sådan. Så ser lige crazy i ansigtet. Okay, godt. Det er godt for mig, at der ikke er så meget film herinde, eftersom det er ret kedeligt bare grund af hendes ikke. Så der kommer nok ikke vildt meget video lige her fra Flækgården. Det er jo faktisk sjældent, at man sætter sig ned og spiser, eller siger, åh, jeg skal faktisk lige have en Prosaibo sutter, skal jeg have med. Det siger vi ikke rigtig mere, så det er ikke rigtig sådan noget, man skal bruge, eller hvem spiser lige en Marsbar? Det gør man ikke mere. Vi skal vælge Ritter Sport. Personligt er min yndlings den her kakaomus. Skriv lige ned i kommentaren, hvilken en, der er jeres yndlings Ritter Sport. Hvad tror du, vi kan lige lave en prisgæt? Hvad tror du, prisen bliver? Jeg vil ikke starte. Mere? 1200. 1200 lige ud? Nej, 1277. Mit bud bliver 1438 kroner. Danske kroner. Hvad siger, hold øst? 1
1.377 yes, norske kroner. Norske kroner? Okay, nej. Det bliver lige opregnet. Det var for sjov. Jeg kan ikke huske, hvad I sagde, men det kommer lige til at stå her af budene. Ding, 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 ding. Så det bliver spændende at se, hvem der vinder. Vi finder ud af det lige om lidt. Jeg laver lige en fed transition. Ej. Ja. Ej, ja. Yes, just yeah. My sister, yeah. Is it okay? Not for me. Okay. Not for, no. Det er lige her, hvis nogen har set den TikTok, jeg lavede. Den gik faktisk ret godt, så lige her. Syner min blinde mormor part 1. Hvad laver du herovre, Lili? Kan du lige tælle lidt om det? Frikadeller. Flæskestegs frikadeller. Det er jo så fint. Ja. Det er en dokumentar. Til hvad dog? Det er da ikke til noget specielt. Det er bare en egen dokumentar. Ja, det kan man godt sige. Der er nu gået et par dage siden, vi er kommet hjem. Vi har ikke lige fået filmet bongen endnu. Men det er tid til at finde ud af, hvor meget vi egentlig købte for. Vi har bongen her. Vi har ikke kigget på den endnu. Vores tre bud kommer til at stå her. Jeg kan ikke huske, hvad vi sagde. Mias bud, Martins bud, Lillys bud. Lad os se, hvad det rigtige var. Lilly, kan du læse det? 2.000. Ej, vent lige, jeg skal lige have plads til en drumroll. Løb, hvad? Så, det kommer nu. 2.120,27 DKK. What? Så vi var faktisk meget langt fra. Vi var 800 kroner fra, var vi. Hvem vandt overhovedet? Ja, du. Vandt jeg? Yes. Det er ligesom der i det her Hammerslag-afsnit, hvor de bringer 300 millioner fra den rigtige pris. Vest, I mente, at huset det så godt ud, at det skulle koste 59.400.000 kroner. Salgsprisen lyder på 16.875.000 kroner. Vest, I bød 42.525.000 kroner. Det er en dokumentar, mamma. Nå, om et korthus, der falder sammen. Den hedder Lillys Kabale. Nu går turen mod Sejsvejbæk igen. Okay, så jeg tænkte lige, at der er sådan en mode her på, der hedder Showcase, tror jeg den hedder, jeg er ikke sikker. Så jeg tænkte lige, at prøve, hvis man skal lancere det for all. Hvis man fx har modtaget en pakke, så kan jeg lige vise jer, hvad der er i den, og så kan jeg lige prøve den her mode, bare lige for at få testet det af. Det første item her, det er en shaker. Det er ikke noget, jeg har købt. Jeg ejer flere af dem i forvejen. Det er noget, man får med gratis, når man køber. Så jeg har efterhånden nok af dem, jeg bruger kun én. Udover det, så har jeg altså også købt sådan nogle en cookies her, til madpakker her med. Der er, som I kan se her, 28 gram protein i hver cookie, og så er der sådan noget 300 kalorier, så det er en god snack lige her med til madpakken, og flere proteiner i en proteinbar og flere kalorier, så det er godt. Faktisk også billigere end sådan en kasse barbeds proteinbar, så vil jeg klart anbefale dem her. De er meget, meget tørre, meget, meget tørre, men de smager godt. Næste item, det er sådan en lille pose her, kun 100 gram, det er kreatin. Til jer, der ikke ved, hvordan man bruger det her, der er interesseret i det, bare tag et skud om dagen, 3 gange, eller 3 gram. Jeg kan ikke sluge piller, så jeg tager det i pulver, bare ned, og så... Det smager bare ingenting. Sidste ting, jeg har købt for den her gang, eller det er faktisk ikke det næste sidste, det er selvfølgelig proteinpulver. Det bedste proteinpulver, man kan få. Det koster 200 kroner kilo. Der er 2,5 kilo her, så det holder lige til et par måneder. Det her proteinpulver, det smager for det første sindssygt godt. Ja, det er det, jeg har brugt de sidste 2-3 år. Og så ud af det, så er der ingen klumper i det. Man behøver ikke den der metaldims, der nogle gange ligger herinde i dunken her. Dem, der træner, ved, hvad jeg taler om. Det behøver slet ikke i det her proteinpulver. Blandt op med mælk. Jeg har aldrig nogensinde oplevet, at der er klumper i. Igen, ikke et sponsoreret. Sidste ting, og det var også noget, jeg fik med, fordi vi kører sådan nogle kampagner til, hvor man får en masse ting med, når man køber. Det var en træningstrøje. Jeg kan lige prøve den på. Jeg skal ligesom ikke lave sådan en transition. Yes, nu har jeg fået den på. Så her, bulk. Den sidder lidt tæt. Det kunne godt have været en, skulle godt have været dobbelt XL. Eller det er jo sådan set bare sådan en træningstrøje, der skal sidde det her. Det er bare fordi, jeg ikke bryder mig om det. Den ser jo stor ud.
måske bare flere af det. Så det var lige den første pakke. Pakke nummer to, jeg har købt. Kinesiske køb har jeg fået den. Det er faktisk, jeg har købt privat for DBA, så det er bare en indpakning, den er. I den her pakke, der skulle meget gerne være nogle høretelefoner, nogle nye høretelefoner. Jeg kan lige vise jer mine gamle, faktisk. Og jeg købte de samme igen. Ikke helt de samme, en nyere model. Jaybird X2, tror jeg det her er. Den ene her, I kan se, at den blev stoppet med øresnot, eller øresnot. Ørevoks, den virker ikke mere. Ej, jokes. Det er lim, fordi de her dutter, de falder hele tiden af. Der er mistet forbindelsen til den her. Så hvis det er nogle nye, bliver jeg simpelthen så glad for sådan nogle, man kan proppe ind i øret, frem for sådan nogle, for eksempel, ved det, BRO, nogle X3. Det er altså modellen med modellen, nyere model. Er de? Ja, meget de samme. Fra en anden farve. Så de skal vaskes, de ikke er klamme, men de er bare støvede. Det der er fedt ved dem her, det er, der er den her dut her. Jeg ved ikke, hvad det er. Som gør, at de sidder bedre fast i øret, for hvis de bare er sådan her, så falder de nemt ud af mine ører, for jeg tror, at mine ører er lidt mærkelige. Som I kan se der. Må vi se det en gang til? Det må I godt. Au. De falder meget nemt ud. Der igen. De falder meget nemt ud, så derfor så er det godt at have de der kringler der, så de ikke falder lige så let ud. Det eneste negative siden at sige om dem her, det er, at udover de tydeligvis bliver nemt slidte, at det var kun 6 måneders brug. Noise cancelling er lige med 0. Absolut ingen. Det er det næste samme. Ingen noise cancelling, men lyden er rigtig god. Det var jeg rigtig glad for. Nu kan jeg træne med lyd i begge ører igen. Jeg har lige haft en uge her, hvor jeg kun har haft lyd i højre ører. Godt køb. Klar anbefaling igen. Det koster, man kan finde på, der er flere af dem på det bag. 200-300 kroner. Det er jo langt billigere end så mange andre høretelefoner, og de er i hvert fald lige så gode. Det er lige meget senere på dagen. Det er selvfølgelig ikke, fordi jeg lige har spist morgenmad, og jeg vil hellere, det er fordi, jeg hellere vil have, at det her segment kommer sidst i videoen, så jeg ikke hopper ud af den for hurtigt, så jeg ser med. Så derfor så vil jeg nu tale om, hvor mange penge jeg egentlig tjener på sociale medier. For det er det, videoen hedder. Det var egentlig det eneste, jeg tænkte over, at sådan, det var måske det, man måske lidt gad at se. Det der er med YouTube, det er, og det er også derfor, jeg gerne vil have I subscriber. Det er, at man skal opfylde to krav for at få lov til at få reklamer på YouTube. Og reklamer, det er ligesom det, der gør, at man tjener penge på YouTube. Og det første krav, det er, at man skal have 1000 subscribers. Lige nu er jeg 102, som I kan se. 102 ud af 1000. Når man har de 1000 subscribers, så har man opfyldt det første delmål ud af de to. Derefter så skal man have, jeg tror det er 1000 timers visningstid. Så derfor så betyder det meget, hvor lang tid I ser. Lige nu tror jeg, jeg havde 26 timer seertid på den sidste video. 26 timer, det er så ud af de, det kan ikke kun passe, det så også 1000. Man skal have et bestemt antal timers visningstid, altså hvor lang tid I har set mine videoer i alt. Når man så opfylder det, og har 1000 subscribers, så er det, man kan begynde at putte reklamer på videoerne, altså i starten, eller de der, I ved nogle gange, så kommer der sådan nogle 2x30 sekunder, som man ikke kan skippe, eller sådan. Dem tjener man rigtig mange penge på. Men så kan man begynde at putte de reklamer på, og så man kan begynde at tjene penge. I forhold til TikTok, der kan man ikke tjene penge på, hvor mange der ser. Det kan man simpelthen ikke i Danmark, det kan man godt andre steder, men det er heller ikke særlig meget. Og ligesom YouTube, så er det heller ikke særlig meget, man tjener på de her antal visninger. Man tjener mere på folk, der kommer udefra, altså businesses. Jeg er så international, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder på dansk. Der kommer kontakter i en bureau, og forskellige bureauer, der kommer kontakter ind og siger, vil du lave reklame for mig? For eksempel min sidste video, den her, det var en reklame, det står sådan i bunden, for det skal det. Reklame for Aarhus Hørecenter. Og det er nogen, der kommer og kontakter nogen udefra og siger, hey, vil du lave den her video? Så giver vi dig nogle penge. Og det er sket et par gange nu efterhånden på TikTok. Ikke så mange gange, men jeg er heller ikke så stor, man kan finde meget større end mig. Men ja, det er ligesom de her selskaber, der kommer udefra og kontakter. Det er det, man tjener penge på, det er ikke visninger. Hvis man på min størrelse kan tjene så mange penge, så kan man virkelig skalere det op. Så det er også derfor, at YouTube det var sjovt, at jeg kunne gå op på de subscribers, for ligesom at se, hvad det kunne blive til. Men på TikTok, det har jeg lavet reklamer 3-4 gange, tror jeg. Og jeg har i alt tjent 1.700 jyske dollars. Det er altså det, jeg har tjent på omkring 200 videoer. Det mest, jeg har fået fra én TikTok, er, at jeg ikke tjener noget på YouTube endnu. Det meste, jeg tjener på en video, det er 1000 kroner. Det var for at lave en 15 sekunders video. Så det viser altså også lidt, hvor mange penge de store selskaber betaler de store influencers. Hvis nogen er villige til at betale mig 1000 kroner for en video, hvad vil de så ikke betale for dem, der har 100.000, 200.000 følgere? Det er lidt vildt at tænke på, synes jeg, og det er også derfor, jeg gerne vil prøve at se, om jeg ikke kan komme derop. Det kunne nemlig være ret skægt. Bare for at prøve det. Men eftersom jeg også tror, at det her, det kommer til sidst i videoen, så vil jeg gerne sige tak, fordi I så med. Og jeg vil like, subscribe. Nu ved I, hvorfor jeg gerne vil have det. Nu ved I, hvorfor jeg gør så meget ved, at I gerne skal subscribe, og hvorfor I gerne vil like. Så er det den her grund, for jeg kommer ikke videre uden jer. I love you, as always. Tak for at I ser med. Jeg håber, at vi ser med næste gang. Jeg tror, det bliver en 100 subs special næste gang. Så det kan jeg glæde jer til. Jeg glæder mig også til at se, hvad jeg finder af.